som sagt en stor aften, og I har en stor aften i vente. Det lover jeg. Ja, der holder ud at blive her. Der er jo bare så meget, der ikke også. Men der venter jeg store oplevelser. Det er en vidunderlig udvikling, virksomhederne og kunstnerne har skabt sig. Og her er det så, at jeg kommer med den første indrømmelse, som jeg jo altså risikerer kan blive citeret ude af sin sammenhæng til cirka 13 sekunder fra nu af. Jeg lever hele mit liv i en afgrundsdyb angst for at være enten uduelig til mit embede som kunstformidler, eller usædvanligt dum. Og så vil jeg så sige, jo mere moderne den kunst, jeg møder, er, jo mere lever jeg i den angst der. Hvad meningen er? Kunstneren hedder i det her tilfælde Felix González Torres, og den der stabel af små bolcher udgjorde nøjagtigt vægten af hans kæreste, som var en mand. Han var en mand, fordi han er død nu, han er død af AIDS. Og værket der skulle, sådan ligesom meningen var, at man skulle tage af bolcherne, og så var værket, at man ligesom replicerede den udvikling, den nu afdøde ven havde været igennem, da han ganske langsomt svandt bort på baggrund af den sygdom, som åd ham stille og roligt. Så skulle man ligesom være, man kunne være den sygdom, som åd ham, og så tror jeg, at det hed My Sweetheart Disappearing, eller noget af den retning. Og nu er jeg jo så heldig, at altså sådan et værk der, forstår man jo først, når man har en audioguide i øret, eller læser, hvad der står på væggen om det. Det er sådan set en ret stor tillidsøvelse at stå på et moderne kunstmuseum og kigge på sådan en glasplade og tænke ved sig selv, det er sgu nok kunst. Det er det nok. Og jeg vil sige, at den tillidsøvelse er virkelig kun mulig, fordi man ved, at man står på Hamburger Kunsthalle, og alle andre har sagt, at det er et af Tysklands højst rangerede moderne kunstmuseer. Men har kun en værdi, hvis I som publikum kommer ind til dem, oplever dem og får en særlig oplevelse ud af det, før at kuratoren har stået og talt på jer. Men grundlæggende set er det jo ret interessant, hvis værkerne kan stå alene, og man får en oplevelse ud af dem, før kuratoren har været der for at fortælle, hvad det er, der foregår. Så jeg er jo invalid for satan. Her kommer Marco. Og Marco laver jo senere i aften en installation. Og hvad meget sketserfejl af jord og jord. Sammen med en til de vigtigste samvarer
Gracias.